reaktioner på den her plakat. De fleste af dem har været vrede. Vi kunne svæve langt bare os tre. Kan slet ikke se, hvor du skulle flygte hen. Hele dit hus er fyldt med onde lygtemænd. Men jeg har jo Milwaukee, og jeg taler med Johnny, han der var i Jens Horst i trok. Er der nogen i salen fra Amager? På samme tid, nu i dag, mit hjerte vil juble og akke. På grund af ormen dernede, jeg hverken kan gå eller gakke.